Hej alle sammen. Ja, det ser sådan lidt anderledes ud i dag, og det er altså fordi vi er kommet en tur til Bornholm. Og grunden til det er, at min kone Annette og jeg i næste uge udkommer med en kriminalroman, der rent faktisk foregår herovre. Og så var det jo oplagt med et lille besøg på Bornholm. Bornholm, det har betydet enormt meget for mig i min barndom og ungdom, for vores familie havde et sommerhus herovre i Gudhjem gennem rigtig mange år. Så alle mine barndomsferier blev tilbragt herovre. Så derfor er det også oplagt, at det røde lig, som bogen hedder, skulle foregå herovre på Klippeøen. Der er selvfølgelig også lidt mad med i bogen. Det kan jo dårligt undgås. Og en af de bornholmske specialiteter, som bliver spist flere gange i bogen, er saltstegt sild. Og det er altså virkelig en dejlig spise, hvis man altså kan lide sild. Og den giver en god naturlig tørst, så der er også plads til et køleglas øl og måske en lille snaps. De bornholmske saltstegte sild er lavet af små spegesild. De kan være lidt svære at skaffe. Jeg kunne for eksempel ikke få fat i nogen, så jeg købte ferske sildefiléer i stedet og saltede dem godt og lod dem trække i køleskabet natten over. Det bliver selvfølgelig ikke helt det samme, men i en snæver vending går det. Dagen efter er der trukket en del væske ud af sildene, og de er blevet mere faste i det. Jeg skyller dem lige. Og tørrer dem derpå med lidt køkkenrulle. Der skal bløde løg til en saltstegt sild, så vi må i gang med at snitte. Og du synes måske, det ser lidt voldsomt ud med alle de løg, men tro mig, i denne her portion er der knap nok til 4 personer. Så jeg vil altså beregne 1,5 til 2 løg på pers. Lidt olie på panden. Og en stor klump smør. Og når det bruser, kommes løgene på. Giv dem et drys salt og lad dem stege roligt til de gyldne. Sådan der. Og så fisker jeg dem op og kommer dem over en lille sigte og presser det overflødige fedtstof af den. Det ryger tilbage på panden, hvor silden skal steges. Kom dem i en skål og læg en tallerken over, så de holder sig lune. Sildene skal vendes i rugmel, men først klipper jeg lige rygfinden af dem og giver dem 3-4 små snit i ryggen, så de ikke åbner sig, når de kommer på panden. Og så vender jeg dem i rugmelet. Jeg giver panden en lille ekstra klat smør. Husk, fisk skal svømme. Og så på med sildene. Hold dem lige på plads, så de ikke åbner sig. Men de der små snit i ryggen, de hjælper altså. Lad dem stege i 2-3 minutter, og så vendes de lidt forsigtigt og får et par minutter på den anden side. Så smører jeg et stykke rugbrød med krydderfedt. Og en dejlig saltstegt sild ovenpå. Masser af bløde løg. Og naturligvis rødbeder.
og skøn bornholmsk sennep, som er sådan lidt sursød i det. Så mangler vi bare en kold øl. Og en snaps. Det skulle selvfølgelig have været en Bornholmer snaps, men sådan en havde jeg ikke. Så det blev dildsnaps i stedet. Og så glæder jeg mig. Og det her, det er bare en af mine yndlingssild. Fast og tilpas salt, og kombineret med de sødlige løg, rødbederne og bornholmersinderben. Jamen, jeg siger jer, det er forrygende. Og efter en mundfuld, så må vi smage på snapsen. Skål! Og lige en tår læskende øl. Altså saltstegt sild, øl og snaps. Bornholm, here we come. Ja, det var sådan saltstegt sild, og den kan altså virkelig anbefales til frokostbordet. Og hvis I synes, det lyder lige lidt for voldsomt med den saltstegte sild, så kan man jo altid lave sig et stykke sol over Gud hjem. Ja, og så håber vi ellers, at I måske får lyst til at læse vores lille bog, som vi i hvert fald har hygget os rigtig meget med at skrive. Vi ses på næste mandag til mere madlavning. Ha' det godt så længe.